Fuck, der er far på! Det er nice. Puh! Vi skal altså finde kartoflerne bagefter. Vi skal have flere rundt. Vi er klar. Ej, den har været ude løbet her. Sikker på, at det ikke er lighteren? Vent lidt, den rører ned igen. Prøv lige at vente. For helvede. Hvad, er vi klar, eller hvad? Den her, den er god. Okay. Og så går jeg bagud igen. Nej, lyt i. Jeg tror ikke, du er hurtig nok med... Fuck! Er du okay? Okay. Jeg tror lige, jeg fik flamberet armen der. Det lugter brændt. Prøv at se min hår. Det er jeg er ikke engang sikker på, om jeg fik det. Grillet tungen. Vi skal køre det der, mand. Ja, okay. Jeg har sgu da skåret mig i forvejen. Vi dør. Hvad med rødløget? Jeg tror langt. Okay, det er en opper. Fik du det der med på film? Ja, jeg gjorde. MySpace. Jeg fik bare et chok. Åh, min arm. Prøv at den er ved at blive rød. Det var sådan 4 grader brand. Jeg filmer stadig, drenge, og det har jeg gjort hele tiden. Vi prøver igen. 3 sekunder, jeg prøver at filme. Der er noget i, ikke? Jo, der er ikke noget. Hvad var det, du skød der her? Så der er så mig, der har flamberet min arm, og derfor er jeg blevet udstødt som kameramand. Desværre. Jeg kan ikke lade dig gøre det igen. Jeg tror, jeg stiller mig herover. Vi skal ikke ramme træet. Eller ham manden, han sidder derovre. På den anden side. Der sidder en mand derovre. Han ligger ikke med. Prøv at fylde på mig. Den er lidt spændende. Skal jeg trykke? Eller vi går bare hen. Vi går bare hen. Nå. Okay. Der sidder en mand derovre. Jeg skal bare sige en 2. Klar? Så tryk den der ned først, den sorte op på toppen. Hold kæft, mand. Ham der manden kigger. Okay. Nu skal vi ud og finde et rødløg, drenge. Skal vi gå ud og se, om vi kan finde det? Jo. Jeg skal lige have mine sko på. Stiller mig herom, så kan man se, hvor langt den ryger. Og så ly for ham der. Er den nede? Ja. Hold det for fanden. Kom her. Jeg sidder derovre. Lad være med at lege med kartoffelkanoner, børn.
Den lyder rimelig rød. Og så skal I altså ikke kigge ned i den mens, fordi så brænder I halvdelen af håret af og hånden. Det kan man desværre ikke se mere faktisk. Nej, det kan man ikke se. Men det ligger så ude i Martins vask i stedet for. Og hans kloaksystem. Det lugter brændt hår i hele huset. Jeg skal have noget